I Dino Lus har vi fået en rigtig god idé. Ideen går ud på, at forbrugerne derhjemme, de skal have muligheden for at spise noget sund og næringsrig mad, som de kan få fat i, uden at skal ud og købe ind. Og det vil sige, at de kan hente det på deres arbejdspladser og tage med hjem efter arbejde og sidde og nyde med familien. For eksempel de dage, hvor man har travlt med fodbold eller andre sportsgrene. Så har vi fået den idé, at de også skal have lov at få noget rigtig god mad om fredagen, hvor de selv kan lave lidt af maden derhjemme. Og måske også lave mad til gæster, men stadig sørge for, at det er sund og frisk og næringsrigtig mad. Future Food Innovation har jo hjulpet os med at sætte os sammen med nogle partnere, som har noget erfaring inden for de ting, vi går og roder lidt med, sådan at vi er fri for at lave de samme fejl, som andre har gjort før os. Og det har vi rigtig meget tro på i det her Lux, at man skal bruge hinandens viden, og man skal gøre det, man ved at tage god til. Så det er vi rigtig glade for, at de gerne vil hjælpe med. Perspektivet det er, at vi i den Lux vil prøve at nå en betragtelig markedsandel på alt takeaway mad i Danmark og gøre lidt op med dels pizza og burger, men også med den innovation, vi synes, der mangler lidt via supermarkedskæderne, hvor vi ved at gå udenom de traditionelle distributionsformer kan prøve nogle flere ting af og prøve det, vi selv tror på, i stedet for det, som kun kæderne skal tro på.